fem mænd i forreste linje hos Lyngby, der kan der ligger helt op på kanten af AGF-forsvaret. Det er igen Gustav Markussen, der kommer rundt om på venstre kanten, og Schalla, der lige kigger ned efter sin afslutning. Det er en stor mulighed med så god en venstre fod at få. Så kom den nede på jorden, da den kom forbi Tobias Sana. Det er et godt træk, det her, Bundo. Klimmerne første berøring, kan komme ind til en afslutning, Bundo. Det kan han godt. Det er klart bedste, vi har set fra Mustafa Bundo i kampen her. Ja, i flere kampe. Ja, og det er jo lige nok sådan, man gerne vil sætte ham op herude, en mod en. Og så er det mod Ørnskov i den her situation, som vi ved ikke er verdens hurtigste ude på den her side. Der trækker han rigtig godt ind i banen, Bundo, som vi kender ham, for at komme ind med sit højre ben. Og det der, det er altså en kæmpe chance. Ja, den springer lige lidt, ser det ud som om bolden, inden han får træffet på den. Ja, det kan du godt have ret i. Billeder har ændret sig lidt. Bundo og Pusic. Karnovic, men afslutning! Den tager stolpen! Pusic! Kæmpe redning af Oskar Snor Olsen i anden omgang. Var det vildt, at han når at komme på benene der, den unge, men hvor er det også et flot spark af Dino Mikanovic. Det er et fantastisk spark, men sindssygt hurtig refleks for Oskar Snor derinde. Det der, se hvor hurtigt han er op der og er klar til næste aktion. Den her, den rammer en løbespiller på vej ind, eller er det en AGF'er? Stolpen tager fra Pusic, er egentlig også hurtigt på den. Tænker Kasper Højer, Bundo. Udmærket indlæg ind mod Martin Pusic, der er lige ved at finde mellemrummet mellem Lund og Thomas Sørensen. Ja, de er selvfølgelig skarpe, Strudel, når de kommer derudfra med en højre fod. Det er det i hvert fald, og det er jo så også der, hvor vi ved, at Pusic, han kender sin besøgelsestid. Han har nogle gode bevægelser i feltet. Men her er det så Bundo, der i hvert fald har bolden foran sig. Han har Pusic og Sana med sig. Igen Bundo! Og igen er det den unge. Eller Oskar Snor Olsen, der må strække sig. Bundo faktisk en teknisk flot afslutning, men lige så flot redning af Oskar Snor her. Kasper Junker og Mustafa Bundo ved det formentlig anderledes. Kostrup kommer med over. Det er Kasper Junker, det er kanonspark. Og det er nummer to af slagsen for AGF, der ender på metallet. Som er forladet af godt træk, han ligger til rette her. Kunne også måske have spillet og lagt den ud til Bundo til venstre, men vælger selv at afslutte her, og en god afslutning. Og det slutter altså med de her iskolde 0-0 imellem Lyngby og AGF. Et point til hver mandskab.